sammen, så i dag skal jeg lave en anderledes video, og jeg skal lave et IKEA-haul. Fordi som I nok ved, så er jeg i gang med at lave mit værelse om, eller jeg skal snart lave mit værelse om. Så jeg var ude og købe nogle af tingene i går. Ikke alle tingene, fordi jeg gider ikke have alle tingene stående, til det så er færdigt, hvis I sådan forstår mig. Så ja, jeg synes egentlig bare, at jeg vil starte, fordi at det her, det kan jo også give jer inspiration, hvis I nu mangler nye ting til jeres værelse, eller hvis sådan pift det op. Og der skal nok komme en roomtour, når jeg er færdig med værelset. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Det første, jeg købte, er sådan lidt random ting. Men det er de her blomster, og det er fordi, jeg synes, de var sådan pænt søde. Og så fordi blomster de visne hurtigt, og så skal man hele tiden tage nye og sådan noget. Og så også, når det bliver vinter, så har jeg jo stadigvæk blomster, hvis I sådan forstår mig. Men ja, jeg har købt sådan den her pinke en, og jeg synes, den er mega flot. Og det er sådan nogle kunstige nogen, hvis den var. I ikke havde regnet ud, ikke? Og ja, så har jeg købt sådan en lyserød en, som bare er super flot. Og ja, dem har jeg købt to af hver, fordi at min mor hun sagde et eller andet med, man skal altid købe over to. Man skal købe tre eller sådan. Det er et eller andet med et eller andet metal at gøre, I ved. Så ja, men det er bare fra det der mærke, der hedder Smyka. Og det står lige her. Jeg siger også mærkerne sådan, hvis I nu gerne vil have fat i dem. Men ja, de kostede bare 7 kroner stykket, så det var super billigt, og jeg er rigtig glad for dem her. Næste ting, altså jeg har ting herover, og nogle af dem, det har jeg allerede stillet op, men I får hele at se. Det næste, det er den her lampe, og ja, det er fra mærket, der hedder... Ja, hvad hedder det egentlig? Det har jeg ingen anelse om. Men ja, I kan jo se den her. Men ja, det er bare den her sådan... hvide en, og så med sådan noget glas. Der følger ikke en pære med, bare lige sådan, I ved det, hvis I nu skal ud og købe den eller sådan noget. Og jeg synes bare super sød, fordi jeg skal have to natbord, eller jeg har to natbord, og så skal jeg så have den, de her to, jeg har købt to. Men ja, de ser bare sådan her, og dem har jeg købt i IKEA, sjovt nok her. Og de kostede 79 kroner, og jeg har også købt den her. Og det er fordi, der var også nogle andre, men jeg tænkte, glas det holder sådan i lidt længere tid, og jeg vil godt have købt med sådan nogle lampeskærme, men det kommer til at være rigtig dyrt, fordi både lampeskærme koster meget, og den der, den skal stå på. Så jeg nøjes med dem her, men dem er jeg også super glad for, og ja, de er også bare fra IKEA, og koster 79 kroner, og ja, jeg kan ikke sådan finde mærket, Lygta, L-Y-K-T-A, så ja. Den næste ting, vi købte, eller I skal bare lige vide, alle de her ting, dem har jeg selv betalt og selv sparet op. Så ja, jeg har ikke fået nogen ting foræret eller noget, så det er noget, jeg selv har betalt, bare lige sådan lidt. Og den næste ting, den har jeg ikke betalt med min far her. Men det er det her, sådan fra mærket UPPLEVA, som I kan se her. Og det er sådan en, der, jeg ved ikke, om I kan se det her, jeg kan også godt se her. Men det er sådan en, som min... fjernsyn kan komme op på væggen og hænge. Så ja, og jeg tror, den koster sådan 100 kroner eller noget. Det er ikke lige sådan noget, jeg har forstand på. Men jeg er bare super glad for, så jeg kan få mit fjernsyn op at hænge. Og jeg havde sådan hjemmefra, inden vi tog over, sådan tænkt over, hvad jeg skulle købe, for jeg ikke sådan stod, og jeg vidste ikke, hvad jeg skulle købe. Og ja, så var det, at jeg har sådan en lampeskærm her, og nu har jeg så taget dem ned. Men det var bare sådan nogle... papirslampeagtigt noget, så ja, I kan nok se det i min roomtour, hvis I har set den, men dem har jeg så pillet ned nu, og de var sådan, de var ikke særlig kønne, så jeg købte nogle nye, og det var faktisk overhovedet ikke meningen, jeg skulle det, men ja, så købte jeg dem her, og jeg synes bare, de er super flotte, de er sådan mega søde, synes jeg, men de er bare sådan hvide, og så har jeg sådan noget foldagtigt noget her, hvis I sådan kan se det, og jeg ser bare sådan noget, og den er fra mærket Hemstack. I kan se det her. Og ja, den er sådan i diameter, der er den 20, ja. Så ja, og den er super glad for, at de kostede 50 kroner stykket. Om købte jeg to af, men så kom jeg hjem, og så fandt jeg ud, at den her, den kan man ikke hænge op i loftet. Så det er sådan lidt irriterende, for nu har jeg pakket den her op, så er det kun den her, jeg kan få penge tilbage for. Men nu har jeg også inde på Facebook lagt nogle billeder op ind på sådan en hjemmeside. Hvor jeg sælger nogle ting, og der er allerede folk, der har spurgt mig om det, så er det jeg bare super glad for, så jeg kan komme ud og købe nogle nye. Så ja, men den her må jeg jo lige se, hvad jeg kommer ud med. Men ja, dem er jeg bare super glad for.
Næste ting, den får jeg lige at se her, fordi den har jeg allerede hængt op. Men det er også fra det der mærke. Den er så i diameteren 36. Og ja, den ser bare sådan her ud, og jeg synes bare, de er super flotte. I kan sådan se, de har sådan noget foldagtigt. Og ja, så hænger den bare sådan herinde. Men ja, og den kunne så godt hænges op, så det er dem, jeg skal købe tre af, fordi der findes ikke en, der er større. Men ja, den her er jeg i hvert fald super glad for, og dem skal jeg så ud og have købt nogle flere af. Men den kostede 120 kroner, så det var lidt dyrere, så ja. Jeg giver lige en video af min anden lampe derop. Men ja, den er jeg bare sindssygt glad for, og ja, det er jo så den, jeg skal ud og købe tre af, for der findes ikke en, der er større, hvilket er pænt irriterende. Der findes en, der er større, men den er så grå, men den har jeg ikke lige lyst til, tror jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg køber den endnu, det må vi se. Men ja, den er jeg bare sindssygt glad for, og ja, der er egentlig ikke så meget at sige. Det var ikke meningen, at jeg ville købe den, men det er fint nok, og nu må jeg bare spare lidt op, og jeg er lige ved at sælge to ting til faktisk pænt mange penge, så det er jeg rigtig glad for, så jeg kan gå ud og købe nogle flere af dem der. Så ja, næste ting, det vil jeg godt nok lige indrømme, at det ikke fra IKEA. Men det var fordi, at just de havde sådan et tilbud, jeg tror stadigvæk, de har det, med sådan noget pyntepudesmarked. Og så købte jeg den her pude, eller jeg havde kigget på den. Det var så godt nok en anden en, men den kostede så 85 kroner stykket, og jeg skulle have to af dem. Så, og når jeg skulle købe alle de andre ting, så må jeg lige slappe lidt af med de her penge. Så ja, men det var sådan noget mega, mega dejlig pels. Det er så dejligt. Og ja, de var fra Jysk, og de kostede 50 kroner, så jeg sparer lige lidt penge der. 70 kroner sparer jeg. Tror jeg nok. Jo. 70 kroner sparer jeg, og ja, de er bare for det der mærke, der hedder Cindy, eller sådan noget. Og ja. Den er bare super blød, og dem har jeg købt to af. Så ja, men dem er jeg bare sindssygt glad for. Næste ting kommer jeg også til at vise jer her, og det er sådan et tæppe, og det er så fra IKEA. Og her kan I lige sådan få et billede af min seng. Nu er det sådan lidt rødt, fordi jeg skyndte mig lige at sætte puderne på plads. Men de her, de er også fra IKEA, hvis I skulle være i tvivl, og de koster sådan 8 kroner eller sådan noget. Men dem købte jeg ikke i dag, eller i går. Men ja, det er bare det her tæppe, og ja, det er super flot. Men det er nok den ting, som jeg er sådan mest glad for, og så sammen med lamperne deroppe. Men ja, det er sådan noget stræk. Du kan sådan strække det ud. Sådan, hvis din seng er lidt bredere, så kan du bare sådan lige strække det. Hvilket synes er super smart, fordi at, det gjorde jeg i går. Og ja, det er jeg mega glad for. Men det er bare sådan noget sådan foldet noget, hvis I sådan kan fornemme det. Men det er sådan noget elastik noget-agtigt. Og ja, det, jeg synes bare, det er super flot. Og så er det sådan, det er ikke sådan blød, men det er sådan vildt dejligt. Så ja, og det er sådan. Men ja, nu satte jeg mig lige ned, fordi det var lidt nemmere lige at snakke om det. Men det her tæppe, jeg ved ikke, om I kan se. Jeg ved faktisk ikke, hvad mærket er. Jo, jeg kan finde det her. Eller, det kan jeg også ikke. Jeg finder lige ud af det, fordi at, altså, det der, det var også en ting, som jeg havde tænkt over, at jeg ville købe. Det er klamt, det her, mand. Okay, jeg ved ikke, hvad mærket er, men den kan jeg godt lige længe ned i beskrivelsesboksen, de der tæpper. Måske kan jeg godt vende alle sammen, det ved jeg ikke lige. Det kan godt være, det bliver lidt besværligt for mig. Men det finder jeg ud af, men det er jeg bare sindssygt glad for. Og det kostede 120 kroner, hvilket ikke er så meget. Men jeg synes, det er sådan lidt skrøbeligt. Fordi det er sådan, hvis man sådan, ens negl kan godt sådan sidde fast nogle gange. Men ja, jeg er bare mega glad for det her tæppe, og ja. Købt mere. Jeg føler, jeg har købt mere, men ja, på en måde så er det jo mange ting, og på en måde er det ikke mange ting. Men ja, jeg vil lige sige noget. Du mener, jeg vil have sådan et tøjstativ her. Men det er fordi dem, de har jo IKEA. De, altså, mine forældre, de synes, når de sådan rykkede sådan frem og tilbage i det, så var det ikke sådan særlig stabilt. Så det kunne ikke sådan stå ordentligt på gulv. Så derfor så laver vi et selv, hvilket lyder lidt mærkeligt, men det der var det sådan en gren, og så hænger det med to snore, hvis I sådan forstår, hvad jeg mener. Og ja, det er jo også super smart, fordi så kan jeg jo købe flere ting til min værelse, så har jeg lidt ekstra penge. Så jamen, jeg er mega glad for mit værelse. Sådan. Nogenlunde. Den der, jeg ved ikke, om man kan se det, men den der væg, lige der, den er grøn, og den skal lige vide igen. Så ja, men der skal nok komme flere videoer, når jeg måske er kommet lidt længere og lidt længere, og så selvfølgelig, når jeg er helt færdig. Så ja, og jeg købte ikke alle tingene i dag. Jeg havde også tænkt, at jeg ville købe flere ting.
Men dem køber jeg desværre ikke, fordi at det vil jeg hellere vente med til det hele er sådan færdigt. Men ja, jeg håber, I kunne lide den her video, og så kommer der selvfølgelig en mere, så jeg tror, jeg kalder den her for hashtag 1. Det ved jeg ikke endnu, det kan I jo se på overskriften lige nu, for jeg laver jo en igen, når jeg skal over igen. Så jamen, det var bare alt for den her video. Håber, I følte den inspirerende. Og så husk at tjekke ned i beskrivelsesboksen, der linker jeg nogle af tingene. Måske gør vi alle tingene, det finder jeg lige ud af. Men ja, så er der ikke så meget at sige, end vi bare snart ses igen. Hej hej!